og velkommen til vores video. I dag der skal vi lave en video, hvor vi synger, og den hedder Jeg er den, jeg er, og den vi synger ikke den. Og den vil jeg rigtig gerne, og den vil vi gerne synge for jer. Og sige, hun er lige her. Men vi tager ikke det andet, det gør vi. Og der er 2 vers i, så vi begynder nu. 3, 2, 1, nu. Der var en gang, det alt var nemt. Jeg skrev en sang, men den blev glemt. Så pludselig, som i en drøm, en melodi har fundet mig. Jeg mærker nye ting. Lykken den står på spring. For her er jeg, jeg er den jeg er. Hvorfor dog lad være, jeg tvivler ikke. Jeg er på vej mod kom til sidst. Tænkte et lys igen. Igen, igen og igen og igen og igen. Der var en gang, det alt var nemt. Jeg skrev en sang, men den blev glemt. Og pludselig, som i en drøm, en melodi har fundet mig. Jeg går min egen vej. Tonerne lyder mig. For jeg er, her er jeg. Jeg er den jeg er. Hvorfor dog lad være? Jeg tvivler ikke. Jeg er på vej mod kom til sidst. Tænkte et lys igen. For jeg er jeg. Jeg er den jeg er. Hvorfor dog lad være? Jeg tvivler ikke. Jeg er på vej mod kom til sidst. Tænkte et lys igen. Igen, igen og igen og igen og igen. Aha! Det var alt for den video. Så kan jeg se, hvad der er, hun hedder. Det var den ejer. Jeg har med munden.